på tungen endnu. Jeg kan ikke få det af. Så må jeg lige se så Allan. efter. Må jeg se din tunge? Det nåede du ikke. Lotte, må jeg se din? Den er jo ikke lov i forhold til Allans. Filmer. Det er jo tungen, Lotte. Henrik, må jeg se din? Den er grøn. Hold kæft, den er lang, Henrik. Leguan. Jeg tror, at din den er længere end min. Drog. Skal vi måle tunger? Skal jo ikke skylæreren. Jeg kan have tænkt op på næsen. Kan du nå op på næsen? Med din tunge? Er din næse? Ja. Nå, ja. Ej, min den har aldrig været særlig lang. Hvad med din, Allan? Hvor lang er din? Lige meget. Nu er hun ikke online mere. Hun giver ikke et stort skål.